ser dig. Og satan, hvor jeg ser dig. Krøyer, han er mere populær end nogensinde. De må være et meget tilfredse menneske. For Krøyer. Stakkels Marie, du er så fin og svag. Jeg passer på dig, jeg gør. Jeg er så bange for, at Papa skal blive mærkelig. Min lille skat. Det er fint. Det er rigtig fint. Gud har ikke åndet på dig. Du kan arbejde fra nu af og til dommedag. Du får det aldrig. Du skal da have den mellem tænderne, så. Sådan vil Jeg slår dig ihjel, Marie. Så forsvinder sygdommen. Stop hænderne! Hvorfor stiger de sådan på mig? Fordi du er berømt. Berømt for ingenting. Ni, Marie Kröyer, ni är den vackraste kvinna jag någonsin sett. Er den dansk? Hvad betyder det? Det betyder, at jeg er offentlig skrin af dig. Svensk. Skilsmisse udelukket. Vi bliver hos mig. Nu er jeg et svar. Hvem af os elsker du højst? Vi leger et hus, de har ude i plitterne. Jeg skal nok betale, hvad det koster. Hvad I gør. Når jeg ikke ser det, det vil jeg ikke vide noget om. Det kan ingen holde til. Jeg kan holde til alt. Bare ikke mister sig.